Så var jeg så nede og luft hunden, ikke? Og så gik vi dernede mod Føtex, du ved, mod Bustammy og sådan noget. Så mødte jeg kræfter med Bita, ikke? Men hun står bare der, hvad fuck sker der, ikke? Hvad fuck sker der? Så noget, hvad sker der? Så jeg prøver lige en kæft, ikke? Hold lige en kæft, ikke? Det er kraftigt ikke de problemer, ikke? Så slår jeg med en flaske. Fuck, jeg var spritet. Max spritet. Max spritet. Max spritet. Du kan få min fede pik i ansigtet. Skal vi hjem til mig og se en DVD? Vi kan måske tage på Daisy. Ses vi på teknisk. Max spritet. Så slår jeg med en flaske.